Hvad er affiliate marketing eller en affiliate aftale, og hvad betyder joint venture på dansk? Mit navn er Lene Dybdal, og jeg er forfatter til bestsellerserien Nøglens Vogter og tidsrejseromanen Sorte Paraply, som I kan se her bag ved mig. Velkommen til Forfatterfredag. I dag der skal jeg forklare lidt om nogle marketingbegreber, og de er der følger mig på min blog, lenedybdal.com. I ved, at jeg er meget interesseret i marketing, og jeg har nogle rigtig gode forfattertips også til markedsføring. Men i dag der skal det handle om et helt særligt begreb, som hedder affiliate marketing. Forleden dag der kørte jeg i bus sammen med min lille søster Julie, og vi sad og snakkede lidt om vores forskellige liv og interesser, og så begyndte jeg at fortælle hende om min nye affiliate-strategi, og så snakker jeg løs og forklarer og fortæller, og så lige pludselig afbryder hun mig, og så siger hun, Lene, hvad betyder affiliate? Og jeg havde ikke lige overvejet, at det ikke er et udtryk, som alle og enhver kender, men det ved jeg nu, og derfor så vil jeg gå lidt mere i dybden med, hvad det betyder, også i forhold til markedsføring. Så til at starte med, så har jeg taget sådan en gammel sag herop. Det er min gamle engelskordbog fra folkeskolen. Og affiliate betyder ifølge Gyldendals Røde Ordbog at tilknytte. Og det ord, det kan vi godt bruge til at forklare lidt om, hvad det drejer sig om. Fordi en affiliate, det er en person, som er tilknyttet ens virksomhed. På den måde, at hvis jeg har et produkt, og jeg beder en person om at være affiliate, så skal min affiliate partner sælge mit produkt, og så får vedkommende en kommission, når der går et salg igennem via den person. Okay, så taler jeg også lidt om det her med joint venture partnerskaber. Nogle af jer, der har fulgt min seneste lancering af mit online kursus Forfatter Pro, I har lagt mærke til, at jeg havde en joint venture partner. I vidste måske bare ikke, at det kaldes sådan. Min joint venture partner, Gitte Mie Eriksen, som er krimiforfatter, hun promoverede mit kursus til sine læsere. Og hvad har hun så fået ud af det? Det kan vi jo ringe og spørge hende om, men jeg vil lige prøve at ridse op, hvad et joint venture partnerskab kan betyde. Nogle gange kaldes det joint venture, og andre gange kaldes det JV på amerikansk. Men det betyder egentlig, at vi slår pjalterne sammen, kan man sige, lidt på godt dansk. Det er meget lige et affiliate-partnerskab, men hvor vi måske er lidt tættere på hinanden, end man kan være i en affiliate-aftale. Og der tænker jeg rent personligt vores forhold til. Vores JV-samarbejde, det går egentlig ud på, at i sin tid tog jeg kontakt til Gitte Mie og spurgte, om hun kunne være interesseret i, at vi samarbejdede omkring produktlanceringer. Fordi vi henvender os til nogle af de samme personer. Gitte Mie, hun giver også gode branding-tips til forfattere, ligesom jeg gør. Og det kan sagtens være, at vi har forskellige personer på vores e-mail-lister. Så det, som kunne være smart ved at gå sammen i et joint venture partnerskab, det var, at jeg kunne præsentere mine produkter og mine ydelser til Gitte Mies læsere, og jeg kan også præsentere nogle af Gitte Mies ydelser til mine læsere. Så i stedet for at bekæmpe hinanden som konkurrenter, så så vi egentlig, at vi havde mulighed for at skabe værdi for hinandens læsere, og derved selv komme ud til en større målgruppe, men også på den måde, at Gitte Mie og jeg, vi har jo forskellige styrker, og vi fokuserer på forskellige aspekter af branding og markedsføring. Så det, jeg ved en hel masse om, er ikke nødvendigvis det samme, som Gitte Mie ved en hel masse om, og omvendt. Så derfor tænkte vi, at vi kunne supplere hinanden. Det er ikke så udbredt herhjemme i Danmark endnu at lave sådan en type af joint venture partnerskaber. Men det ses rigtig meget i USA, og jeg skal lige kort forklare, hvorfor det er så god en idé. Når du er forfatter og begynder at opbygge en e-mail liste, det er noget af det, som jeg underviser i Forfatter Pro, at det er rigtig vigtigt at satse på sin e-mail markedsføring, også som forfatter. Når du er det, så kan det næste skridt for at nå endnu bredere ud og få endnu flere læsere på dit nyhedsbrev, det kan være at slå dig sammen med en anden forfatter. Lige nu der taler vi sådan mere om joint venture i forhold til forfatterskabet, men det kan bruges i alle former for både online og offline virksomhed. Men nu giver vi det eksemplet med forfatter joint ventures. Grunden til, at det kan være smart at slå dig sammen med en anden forfatter som et joint venture partnerskab, det kan være, at hvis din læser har været vild med din bog, og de nu savner nyt læsestof indtil at du får skrevet den næste bog færdig, jamen så ved at du promoverer en anden forfatters bøger.
så tjener, og I har indgået en aftale, hvor I tjener penge på at promovere hinanden, jamen, så sker der jo det, at du har noget at tilbyde dine læsere i den periode, hvor du ikke selv har et nyt produkt på lager. Og hvorfor er det smart for din konkurrent? Jo, det er jo selvklart smart, fordi at vedkommende får solgt nogle bøger igennem. Så et joint venture partnerskab, sådan ridset ganske kort op, det er, at i stedet for at være konkurrenter med alle andre medforfatter eller kolleger, forfatterkolleger, så gør du faktisk dine kolleger en tjeneste ved at gå ind i joint venture partnerskab, og ved at de promoverer hinandens bøger, så kommer de bøger ud til en større målgruppe, og du laver ikke gratis reklame for din konkurrent, fordi du får faktisk penge, hvis det er sådan, at dine følgere køber din konkurrents bog. Og når din nye bog skal udkomme, så kan din joint venture partner hjælpe med at promovere den, så den kommer ud til en større målgruppe. Og så er det jo rent win-win for begge parter. Det her det kommer jeg til at fortælle mere om i kommende udgaver af Forfatterfredag, men det var bare lige for at ridse op, hvad joint venture og affiliate partnerskaber de kan betyde for din forfattervirksomhed. Hvis du ser min video andre steder end på min blog, lindybdal.com, så gå derind og skriv en kommentar under videoen. Det er også der, du kan tilmelde dig mit nyhedsbrev og få flere gode tips til forfattermarkedsføring. Jeg har også et nyhedsbrev for bibliotekarer og et tredje nyhedsbrev for fans. Så vælg det nyhedsbrev, der passer til dig, så får du det indhold, der er skræddersyet lige netop til. Så gå ind på min blog, www.lindybdal.com, og skriv en kommentar under videoen, og del den gerne i dit netværk. Vi ses. Hej hej.